Mathias Mundbjerg, Kasper Antonsen, I har lige spillet jer i semifinalen. Tillykke med det. Men det så unægteligt lidt sort ud, da I havde tabt første sæt og var bagud 16-11 i anden. Hvad tænkte I der? Jamen, vi havde egentlig spillet rigtig godt i første sæt, men... Og så kommer vi så... Vi bagud 11-9 i anden sæt, og derefter så går det lidt galt. Vi kommer bagud 16-11. Så begynder vi at tage det roligt, og bare tage point for point. Og så kommer vi så op på 17-16. Overrasket modstanderens styrke, ja. Ja, lidt. I starten af første sæt, der så det ikke så svært ud. Vi havde rimelig godt styr på dem. Men så begyndte de at spille faktisk meget godt, og så blev vi måske lidt rust. Jeres mål med medalje er nu nået, men lugter I mere? Vi skal nu møde de to franskmænd, som vi tabte til Langefeldt. Men vi spiller rigtig godt, så jeg mener, vi har en chance. Og det er her senere i eftermiddag. Hvordan skal I slå dem? Vi skal i hvert fald være meget klar, have god bevægelse, og så skal vi i hvert fald op og have nettet, så vi kan komme ind og styre, og så få stoppet en masse bolde af. Vi glæder os til at følge jer.